navn er Laurits Birkdal Poulsen, og min gruppe har valgt at lave en dokumentarfilm omkring undervisningsmiljøet i 2. C, og hvorvidt det er elevernes ansvar eller lærernes ansvar, eller hvor det egentlig ligger henne. Jeg har fået fat på Markus Jes Petersen fra 2. C på Frederikssund Gymnasie, og han har valgt at medvirke i en dokumentarfilm om undervisningsmiljøet i 2. C. Jeg hedder Markus Jes Petersen, jeg er 17 år gammel og går i 2. G på Frederikssund Gymnasium. Jeg går i 2. C. Jeg har det sådan set meget godt med at gå på Frederikssund Gymnasium. Jeg har fået en masse gode venner og har det egentlig sjovt, når jeg er her. Det eneste, der sådan kan være lidt, det er, at det kan være en stressende en gang med. Jamen altså, jeg synes, at arbejdsmiljøet i klassen, synes jeg for det meste er meget godt. Men der kan dog sådan være en lille smule forskel på, om det er, at vi arbejder for eksempel i matematik med vores lærer Robert Clausen, eller om det er i samfundsfag med vores lærer Lisbeth Gundlund. Jeg har netop modtaget en lektiebesked fra Lisbeth Gundlund, og hun har også valgt at medvirke i dokumentaren omkring 2. C's undervisningsmiljø ud over Markus. Så nu tager jeg lige en sludder med hende. Jeg synes i det store hele, at der er et fornuftigt undervisningsmiljø. Ikke, at der kan være tidspunkter, for eksempel hvis drengene har siddet oppe og set Super Bowl hele natten, hvor det er svært at undervise. Men normalt synes jeg, at der er sådan en vis ro og folk, der tager noter og gerne vil lære noget. Jeg synes godt, at forberedelsesniveauet kunne være bedre, og det gælder hele gymnasieskolen i Danmark. Og der er for mange elever, der sidder og går på forkerte sider, når de er på internettet. Ja, der vil jeg så sige, at det er, hvad skal vi sige, mange disciplin omkring computeren. Altså, vi har jo diskuteret det. Altså, jeg tror ikke, at problemerne er, at man indførte sådan en ret massiv computerbrug her på skolen, uden for alvor at diskutere, hvilke regler der skulle være omkring computer. Altså, det bliver jo mere og mere klart, også for alle, at der er nogen, for hvem computer i gang betyder mindre indlæring, end hvis der ikke er med computer. Og hvad skal man så gøre ved det? Vi har fået nogle nye regler. Det, som nogle lærere gør, det er at give fravær, hvis de opdager, at elever sidder og er på forkerte sider. Men det er da meget åbenlyst for en lærer at kunne se, om en elev sidder på andre sider. Jeg kan selvfølgelig sagtens se, hvem der sidder. Men hvorfor bliver de her konsekvenser ikke bare ikke ført ud i undervisningen? Fordi jeg ikke kan dokumentere det. Jeg kan ikke fange. I er så mange i klassen, så nogle gange kan jeg ikke engang komme ned til de nederste rækker. Ja. Ned i computersumpen dernede bagved. Ikke fordi det altid er tungt, men der er mange, der sidder og er på computeren dernede. Så hvad vil du savne, eller hvad vil du gerne have, der bliver anderledes i 2. C, for at få brudt det her dårlige arbejdsmiljø, eller ikke dårlige? Altså vi prøvede jo i klassen at sætte nogle af dem, som vi tænkte havde svært ved at lade computeren være, og sætte dem op foran i klassen. Men vi synes ikke, der var så meget effekt af det. Så jeg er sådan egentlig lidt rødvild. Vi skulle i hvert fald have nogle mindre klasser, ikke? Men det er jo økonomisk set, og det er jo helt urealistisk. Og nu tilbage til Markus fra 2. C. Jamen altså, jeg synes jo, at eleverne også har en... Altså, de påvirker meget også, hvordan ligesom uroen er i klassen, fordi at det ligesom også har noget med at gøre, at den respekt kan man ligesom sige, at de har over for den pågældende lærer. For eksempel tror jeg, at i matematik har man lidt mere respekt over for vores lærer Robert, i modsætning til i samfundsfag, hvor at, hvad skal man sige, eleverne godt lidt mere kan drille vores lærer Lisbeth. Ja, hvordan skal jeg formulere det? At der ligesom er forskel på den respekt, man ligesom har for de forskellige lærere.